Velkommen til episode 2 af Labyrinten. Vi er nået til chapter 2. Vi stoppede jo sidste. Jeg glemmer at sige tak fordi I så med på videoen. Så gør jeg nu. Tak fordi I så med på videoen. Den er ikke færdig. Den er vi så ikke færdig. Men jeg glemmer at sige tak. Part 1, part 2, part 3. Yep. Og det bliver lagt op samme dag som nytårsaften. Bog. Jeg er sådan en bog herovre. Der er en bog her. Hvad handler den om? Nej tak. Okay, det er en eller anden bog, der hedder Maze Survival. Jeg ved altså ikke hvorfor. Og ikke at pille med den der ting der, eller så bliver jeg. Pik? Ja. Så vi har en cage. Mula. Og det er den her, hvor der er 2 i. Er det ikke sådan, Lukas? Jo, 2 eller 3. Nej, bog. Nej, det er 2. Det er 2. Der er en bog der. Jeg fik den. Hvad? Same! Okay. Kan du overhovedet høre noget? Nej, jeg kan ikke høre noget. Prøv at snakke med dig over Discord. Nej, selvfølgelig gør du det. Anyway. Den her! So bad boys. Hvad går? Prøv at høre. Kan du høre det? Kan du høre nogen, der... Kunne du høre det? Der var nogen, der begyndte at lave lyd deromme. Det var kæledyr. Ja, og jeg kan sige, at ham der, han er skældet i 2. Det er 2 artikler. Nej, 1. Og der er bog her. Okay, hvad står der her? If anyone else finds themselves locked in here, I'm sorry, I'm closing the cage behind me. That thing has been trailing me through the maze ever since I pulled the lever. I can hear its thumbing step and its rashy breath. I need to get away from it. I'm not sure if I can keep going, knowing it's following me. Okay? Frank Mill here. Okay, så vi skal finde Managed. de her, og hvad står der her? Alright, vi skal ind i Farmfield, Greenhouse, Cage, Playground, og så en 5. må jeg også er 5. Vi skal ind i en skov næste gang. Got till. Ja. I'm gonna get this damn thing open. Lukas? Nej, Lukas, vi går også ikke den her vej, niks. Godt, kommer der overhovedet herover. Jeg kan høre den. Det kan jeg. Oh god, den kaster op. Nej, men laver i hvert fald det der kaste op lyd. Nej, men den kan se. Lukas, er du gået væk? Ja. Gemmer den altid. Prøv lige at se, hvordan du så der. Du så bare sådan her. Seriøst, hvad laver du, mand? Alright, bedste det er ikke at gå der. Så vi skal over til en greenhouse. Vi skal over til en greenhouse, playground, cage og en farmfield. Og så en 5. vil være over ved en klovn. God, jeg troede du var bag ved mig langt væk, ligesom sidste gang. Jamen, det er sådan, hvor den spærres inde. Og så bliver vi skældt fra, hvis vi altså ikke er begge to til for hinanden. Ligesom med udløb, vi plejer at tage en efter en. From the 1 to the 1 to the 3. I had a good day and I have a big thing. Nej! Nå, held og lykke, Lukas. Det gør det ikke! Ej. Nå, det er jeg Greenhouse.
Og bare kan jeg huske, hvad det var, jeg skal starte med. Kom man så så. Dammit. Nå. Det Og her vi skal er nok noget på. Greenhouse. Ikke med det! Så er det helt så jeg tænkte, okay Rasmus. Ikke med det, der er efter mig hjælp! Hvad finder du? Kom herover! Hun er ikke efter mig. Hun er efter mig. Hun er efter mig. Hvordan finder du? Kom herover. Jeg følte mig mig. Kom væk. Lukas! Du blev bare dræbt af en knopfuld. Er det en Thornfield? Jo, det er en Thornfield. Du blev bare attacked back for. You got your clap. You got your cheeks clap. Ja, det var en. Ej. Og det var en af dem, der var. Nej! Vent! Kunne du se, at han var skaldet i 2 stykker? Jesus Christ, han er stået og så er efter mig. Holy skippity toilet with bags of cheese on it. I like my cheese too. Du kan skide, du bare en vej, og så kom du over. Det var Jesus Christ. Hvis Lukas ikke havde gjort, så havde du været det. Det var skills. Oh god! Jeg kunne få noget drik. Jeg kommer lige om 2 sekunder. Ja, selvfølgelig. Oh god, den er så tør ligesom mig. Første gang kom op. Ja, så er jeg allerede gav op. Nej. Hun er ikke efter mig mere. Jeg kan ikke høre hende mere. Jamen, det er fedt. Den kan ligesom ikke komme over til os. Jo, men hvis det nu, der er mange veje, så man kan komme over til den anden side. Jo, med en cage, Lukas. Så bare spurgte han igen. Ja, prøv at se. Life left, infinity, der er infinity life. Okay, Lukas, er du over ved safehuset? Han er muted. Nej, ja! Hvorfor? Jeg faktisk. Okay, Lukas, hvor er du hen? Det er safe house. Okay, kan jeg huske vejen til det? Ja. Du blev bare lige backshottet af en goddamn clubfoot. Det er ikke sjovt. Men det jeg laver, det er rigtig sjovt. Du blev lige, din chicks blev lige klappet af ham. Det var bare lige... Det var lige kommet bagved med... Han har sådan en eller anden skarp i hans hænder, så han bare lige kan nakke ham ned, og så bare slå ham med hans fod. Okay, Lukas, nu skal vi finde den der greenhouse igen, grund af, jeg var i gang med at lave en potion. Ja, og jeg kan ikke engang huske... Okay, Lukas. Oh god. Altså... Au. Ej. Kom on, Lukas, vi skal videre. Nej, så det her safehus betyder, at de ikke engang kan komme ud af deres cage. De kan altså ikke komme ud af deres gate. Du kan altså ikke komme ud fra den der. Alrighty then. Nu skal vi derover igen, mens jeg bliver jagtet af en kvinde. Super sexet. Ja, nu skal vi håbe, at du... Nu skal vi håbe...
Jeg sagde så mange gange, jeg tror altså, at du kunne kun høre mig en gang. Jeg sagde så mange gange, bag dig, bag dig, bag dig, bag dig. Hvor er du på vej hen? Nå, ja. Jeg så kiggede på det. Men Rasmus, Du var sådan en, bag dig. Nå, jeg tror altså ikke på dig. nej, jeg hørte det seriøst ikke. Og jeg tror, det var den her vej. Og jeg har taget en af dem her, men jeg har taget en af dem. Der var inde i Farmfield. Ja, og herinde det chapter 3, der er sådan en mærkelig væsen. Der kommer nogle billeder, sådan, jeg kan sådan triple billeder om vise. Nogen en stjerne. Ja, Vincent. Han sagde ja, Vincent. Det er Heather. Heather, jeg hørte om en gang, det er en mand, der derovre. Okay. Yes. Du er dum. Nø, kom der. Jeg kan vejen igen. Nej. Han er derovre. Jeg brugte dem også over til... Jeg beder dig, hjælp mig Gud. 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 Nå, Rasmus. Når du er færdig der, så lige over mig med safehuset igen. Aha. Men kan jeg få lov til at tage det? Ja. Jeg laver squats. Ja, til at... Nej. Prøv bare et sted. Ja, og håbe for det bedste. Det er også derfor, det er der på Rian. Hvis jeg nu inden det afsnit slutter, så vi nå til chapter 3. Ja, chapter 3 var meget easy. Ja. Det var bare sådan lidt 3 ting, vi skulle gøre. Jeg kom op i attic, og så ødelægge 3 simple. Åh. Jeg kender det her sted her. Jeg kender det også. Usikker. Jeg ved, at der er en klovnefest herovre. Vil du se? Tada! Rasmus, du har ikke tænkt på, hvad jeg laver hjemme i hytten. Det har du ikke tænkt på. Ja. Ej, jeg kan ikke huske. Den der. Nej! Okay. Det der. Det der. Det der. Det der. Okay. Så. Jeg kan se jer over ved grønhuset. Kan jeg komme over til? Okay. Jeg gør det var- mit outfit.
Jo, I må godt lige skrive i beskrivelsen, hvis jeg er syg i hovedet. Altså, jeg vil gerne skrive i kommentarfeltet, om der lige må ændre min mening. Nice, du fandt Jeg har den. I'm not a disappointment anymore. Jeg gjorde det. Nice. Ej, grib ham. Ej, jeg har den. Nice. Jeg ved godt, du Ja, kan være nej. Alright, nu skal jeg bare... Alright, nu skal jeg bare håbe, jeg ikke dør. Faktisk, jo, jeg håber, jeg dør på grund af... Eller du har så også noget chips, eller hvad? Okay. Jamen, kan du lige tage noget lys? Men, nej, tag den der derovre. Nej, tag den der derovre. Den der... Nej, den der gaming-ting der. Der ligger sådan en... Okay, jeg tager på en forfilm, men den har jeg allerede taget. Nej, tag den færdig. Nej, Nå, den her. ja. Den der. Ja? Se, nej. Jeg tror lige, du fandt med. Nej. Og en lys. Kan det være godt? Okay, du kan... du er stadig over ved... nej. Han er over ved Sabus og kaster alle dem her. Jeg vil... Hvor hele... Playground! Den er fejl. Ja, han har ikke engang gjort noget. Så er det disappointment. Jeg ikke kunne gøre det, mand. Men undskyld mig, jeg blev jagtet af en fucking træmand. Ja, så kan du bare gå rundt. Jeg prøvede, Gutter. Klods. Nå, men jeg kommer tilbage. Gør du bare. Vi mangler en mere. Du har bare gjort alt. Nej, vi mangler faktisk 2. Vincent, hold din kæft. Cage. Hvad? Det var så Vincent. Bro, hvad har han gjort? Han har ikke engang synget noget. Nej, jeg kan høre alt, hvad han siger. Han sagde, du har gjort alting. Det kunne bare lade være med at løbe mønsterne væk fra ham. Nå, That's a disappointment. I'm a disappointment. Hvis det er simpelthen der. Nå, kom så. Jeg har 2, nu mangler vi bare lige 2 mere. Cage, som der tog mega lang tid for at gøre. Kan vi huske, hvordan man gør det? Ja. Okay, godt. Og så har vi den der klovnefest. Og det var mega creepy, at de alle sammen kigger på mig, når jeg lige kommer til døren. Det er bare lige... så er det bare lige... Ja. Jeg har... Altså, Vincent har fået en PlayStation 5 til jul. Men kammeren, han har PlayStation. Han har 2 PlayStation 5'er. Altså, i det gamle version, ikke, så kunne de faktisk godt have kommet ud af deres cage. Så det bliver mere svære. Kan man også få det at spille på PlayStation? Ja, men jeg siger helt sikkert, at du ikke må. Alright, vi mangler... Jeg ved godt, hvad for nogle Ja, jeg ved det godt også. Vi mangler Kater og den klovnefest der. en klovnefest og en cage. Ja, men der kommer puzzles i cage. Nå. Hvor skal vi hen? Rasmus? Okay, vi tager den vej. Making sure you're yummy. Vincent er lige væk. Jeg venter lige på dig. Den er vej. Vent, 2 sekunder. Okay. En af mine venner fra skole spørger, hvis jeg vil spille. Og denne gang tager vi den vej.
Alright. Hvad gør- Altså, skal jeg gå forrest, ikke? Jeg har ikke lige lægget det på min... Nå. Hvor er den? Ja, nej. Højre eller venstre? Okay, Rasmus. Vi er over ved en greenhouse igen. Men jeg har allerede taget den. Involved after he helped close off my property, but he Det ended er lidt sødt for ham her. sticking his nose in my business. Because Hvad? he Og jeg gik... Okay, God, så tager vi en anden vej. Ja. Hvor han blev klappet i chicks. Hvad er det? Jeg kan lige bag med mig nogle gange, så jeg kan se, hvis faktisk jeg er lige. Okay, vi har allerede været her. Jeg har allerede været her. Det er et farmfield. Jeg har været her. Oh my god, jeg vil lige vil sige, hvis du var faktisk mega langt væk fra mig, så skal du gå ind i farmfield, og så skal jeg håbe, jeg også kommer derind. Det gjorde jeg. Kan du se, hvor du gemmer dig bag ved den der, jeg blev jagtet? Yep. Jeg sidder bare sådan her. Ej. Ja, du så, han så bare sådan her, ikke? Så bliver jeg jagtet af en der pige der. Mens han seriøst lige går fint. Og hvad for en vej tager vi? Vi tager den her vej. Den vej. Rambo. Ja. Tak. Sådan, du er klogere end ham nogle gange. Ej, det er du ikke. Jeg Det To var- hop. Okay, kom. Vi tager den her vej. Se den. Med din flue. Wow. Nej, det sætter blå på bunden. Ah. Jeg har ingen idé om, hvor jeg går lige nu. Jeg bruger bare en vej. Jeg har det, hvor vi går hen. Jeg har ikke en højre eller venstre. Går vi bare lige tilbage? Nej, det er Ah, Ja, det gør vi. Tilbage. Nej. Seriøst. Og så tager vi den anden vej. Så. så går vi. Ja, du gør. Jeg gætter. Jeg ser hvad jeg gjorde. Jeg ved ikke, jeg derude kan høre noget i spillet. Jeg håber, at I kan. Hvis ikke, så har jeg problemer. Gør det, en afspillet video. Der er et bog her. Okay. The thing from beyond the gate keeps following me. I heard it Alright, pass right behind me a few don't times know. now. Seems so bad whenever I actually see it through the hedges. Okay. So don't look at it. Got it. Niks. Det er højre, venstre, højre. Ja, jeg tror, Hvis jeg havner i Vesterfængsel, når jeg... der er ikke venstre, der er højre. Så hvis jeg havner i Vesterfængsel... Okay, vi bliver nødt til at tage venstre. Hvad var jeg sagde? Det var mit venstre. Du sagde højre. Det er venstre. Hvis jeg Oh my havner god. i Vesterfængsel... Det var heldigt. Okay, den er vej. Jeg går lige ned og tænder vand. Der er vi skal så lidt med derude igen. Er vi bare trappet, eller hvad? Ej, ved du hvad, vi tager den her vej.
Jeg ved ikke, vi tager bare den der. Men er det en, du kommer? Okay. Vi skal ikke derover igen. Jeg tror bare, vi kommer over til S. Det var. Jackpot. Vist, så fint. Ja. Nå, der var så med ikke noget. Jeg hader labyrinter. Så nu går en forkert vej, du bliver trappet der, indtil der kommer en monster. Yep. Men så er du fucket op. Jeg fuck op, du er fuck op. Der kommer musik. Fik du lige en chok? Nej, altså, den kom ud foran mig, så sad det og kiggede på den lidt. Blokket. Nice, skal vi den her vej? Lul. Hvorfor de er trap? Jeg tror, de boller. Bare lad være med at gå derover. Bare lige gå den her vej. Gå den her vej. Okay, det er en god nyhed, men du ved bare. Nej. Nu kan vi gå over alt og gøre det der. Vi bliver blokket. Hør til de ikke trap mere. Så er det en billede af det. Nej! Han kommer! Han kommer! Han kommer! Fuck. Jeg kan ikke løbe frem. Jeg vil en cage. Oh my god. Okay. Jeg vil bare sige tak, fordi I så med på den video her. Vi ønsker en part 3 en video her. Så like Hvad laver du? Håber, det er en rigtig god dag. Ses.